Før den her video går sådan ordentlig i gang, så vil jeg lige sige, at jeg har haft lidt lydproblemer i den her video. Man kan få det mest hundøre i det højre øre, og mit lydkvalitet er stadigvæk lige det bedste. Lad os poppe til en kamera, eller så nyd den her video. Jeg synes altid, jeg starter sådan her. Måske skal vi lave til en vane, at jeg skal altid starte med sådan en voiceover. I have expected you. Hej Tom. Velkommen tilbage til en ny video på min kanal. Jeg glæder mig til at lave den her video, selvom jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal endnu. Sådan, når jeg skal finde på en video i dag, det sker sådan en gang om året, jeg finder på en idé. Det plejer altid at være altså en langt største en af alle mine videoer, det er en sketch. Så jeg lægger lige mærke til, at jeg sidder mega langt nede i at ændre den lige. Hvordan? Sådan der, jeg tror, det var bedre. Som sagt, så laver jeg en gang imellem en video i dag. Det plejer altid at være en sketch, sådan langt størstedelen. Nogle gange har jeg lavet vlogs, det kan jeg faktisk også ret godt lide, men ellers er det sådan noget sketch-film-agtigt. Jeg synes, det er mega hyggeligt at lave og reagere, så i dag gør vi det sammen. Men det er ikke en hvilken som helst video, vi skal lave i dag. Det er nemlig en ting, der irriterer mig. Det bliver en lille kort video med to eksempler. To ting, der irriterer mig. Let's do it! Numero uno. Alle kender det der, hvor man lige er sammen med en dyrdyr. Så sidder man og... Man har lige siddet gamet hele dagen. Spillet Fortnite, CSGO. Ja. Og så skal man tage noget mad. Man skal have noget game snack. Nogle gange er det bare en pizza, nogle gange er det en banan. Men det der er så irriterende. Når folk de smasker. Jeg kan mærke sådan, når folk de gør det, så har jeg lyst til at bare sådan slå dem i stykker og smide dem ud af gudenåen. Så det første eksempel. Smask. Hey dude. Prøv at se. Vil du have en banan? Jeg tænker nok. Tak. Lad os spise den sammen. Kan du ikke lige, måske... Numero dos. Det andet eksempel, jeg har her, den anden ting, jeg gerne vil vise jer, det er, nu er der også, jeg er rigtig, rigtig irriteret. Det er, når folk, de kun snakker om sig selv. Hvis man nu lige er sammen med en, møder en kort, man har noget, man gerne vil fortælle. Vedkommende spørger faktisk ind til det. Dejligt, så kan man endelig fortælle det. Men kan ikke stoppe med at snakke om sig selv hele tiden, så man ikke får lov at fortælle, hvad man gerne vil sige. Men se lige eksemplet her. Dude. Hvad så? Jeg har lige noget, jeg gerne vil fortælle dig. Ja? Jamen, det er bare fordi, det er noget sådan personligt, og jeg føler bare, at jeg kan sige det til dig. Fordi du er sådan min bedste ven, og jeg vil så gerne fortælle dig det her. Sig det bare. Jeg vil virkelig gerne høre, at du kan stole på mig. Okay. Det er fordi, jeg har faktisk fået følelser for en, og... Men jeg ved bare ikke, hvor... Du skal høre det vildeste, der skete for mig i dag. Du ved, jeg gik sådan ned ad dagen. One eternity later. Det var bare helt vildt fantastisk at få den oplevelse. Bro, du taler hele tiden om dig selv. Vi kom tilbage i skolen, fordi vi var søde på mækken og få noget mad. Og du kom tilbage i skolen. Så sagde vi til vores lærer, hun var sådan en godt gået dreng. Det var super fantastisk. Får jeg så hørt om. Hallo? Det var den video. Nu har jeg lige stillet. Virkelig, Jacob. Stillet. Jeg tror, du leder efter at rejse dig. Medmindre du har sat dig selv. Tilbage til videoen. Fordi jeg ved ikke, hvorfor jeg hele tiden sidder ned. Det er den der mere frihed med at stå op, ikke? Det er derfor, jeg stod hernede. Men det var den video. Kort lille sketch. Jeg håber, I kunne lide den. I må godt gå ned og smide et like.
subscribe til min kanal. Rigtig mange af jer, der ser min video, er faktisk ikke engang subscribet. Det må I meget, meget gerne. Det vil gøre mig glad. Men ellers skriv lige en hurtig kommentar, hvis I lige har lyst. Det vil være super fedt. Eller fed kommentar. Gerne noget konstruktiv kritik, hvis I har noget af det. Og hvis I kan finde ud af, hvordan det staves og udtales, det kan jeg ikke. Derover så må I have en dejlig uge. En dejlig dag i dag. Hej hej.